Jeg træner vel en 5-6 gange om ugen. Altså, det er virkelig hårdt. Man skal have prøvet at være i ringen, før man ved, hvor hårdt det er. Det har været ren Rocky-træning. Det har bare været fuld smadret fremad. Ro ikke ud om morgenen, bare simpelthen ved at brække sig hele lortet. Formen den er god på det her tidspunkt. Vægtmæssigt mangler jeg de et par kilo, men det kommer. Hvordan går det din træning her? Træning? Nå, du mener det der boksning der? Sjovere at være sammen med damerne, ikke? Jeg vil være klar nu. Både med formen og med slagkraften og det hele. Hvad med nerverne? Er de begyndt at komme? Nej, hvad skulle jeg være urolig for? Man begynder at være lidt øm i ballerne, men til gengæld så passer bukserne lidt bedre. Jeg har trænet rigtig hårdt til det her. Det har været 6 dage om ugen. Jamen, det bliver rart at få de her par måneders træning overstået, så vi kan begynde at få lov til at spise normalt og sove normalt og ikke vågne op midt om natten med kramper i benene. Forventninger. Jeg glæder mig primært mest til at være stiv bagefter. Det er lige så hårdt som vi har trænet, lige så hårdt som vi har kæmpet i ringen, lige så hårdt fester vi bagefter. Det er lange 3 måneder op til stævnet, men jeg glæder mig helt sikkert til, at det er overstået, og vi skal have en kold fadøl med i baren. Det er et fantastisk arrangement. Det bliver Københavns mest eminente julefrokost i år. Det er der ikke nogen tvivl om. Jeg har nogle muskler, du ved. Det er sådan lidt Vestegnsagtigt, ikke? Store muskler. Se mig, her kommer jeg, ikke? Det var hvad jeg skulle smide bukserne, hvis jeg vandt.